Stop, Split! Ellers så går det da galt. Nu klapper du lige lytlapperne ud og hører efter. Børnenes Trafikklub er for alle børn mellem 3 og 6,5 år. Her leger børn sig til at blive sikre i trafikken, og de voksne leger med. For selvom trafik er en alvorlig sag, kan det læres gennem leg. Som medlem af Børnenes Trafikklub modtager I pakker på fødselsdage og halvårsfødselsdage. Børn elsker overraskelser. Derfor er klubbens medlemspakker fyldt med spil, musik, historier og legetøj, der handler om trafik. Til de voksne er der masser af gode idéer til, hvordan I kan trafiktræne sammen. Og hvorfor ikke øve jer, når I alligevel tager turen til supermarkedet eller legepladsen? I Børnenes Trafikklub møder I Totten Split, som ved et uheld er blæst ind til byen fra sit hjem i skoven. Wow! Split er altid nysgerrig og fuld af gode idéer. Men han kender ikke trafikken og får rigtig tit rodet sig ud i svære situationer. Efter den! Heldigvis møder han Kasper og Thea og Polka-Jernbandet, som gerne vil hjælpe ham. Polka og Thea? Der er meget at lære, når man er ny i trafikken. Fra mødet med de farlige hajtænder til de første tramp i pedalen. Samtidig er der stor forskel på, hvad man kan, når man er 3 og når man er 5 år. Derfor er Børnenes Trafikklub et tilrettelagt forløb, som tager hensyn til dit barns aktuelle udviklingstrin. Voksen? Der! Hvor godt! De forskellige øvelser, som følger med i træningshæfterne, gør det sjovt at komme ud i trafikken og træne sammen. Vi har også et spændende børneunivers på nettet, hvor I kan spille sjove spil og se videoer, som hjælper børn til at huske, hvad der er vigtigt, når de er ude i trafikken. Vejen skal krydses et sikkert sted. Trafikkens lyde skal læres, og man skal huske at holde sig inderst på fortovet. I kan nemt oprette en profil og således gemme de æbler, I optjener i spillene. Og i den tossede æblemaskine kan æblerne veksles til legetøj, som for eksempel en flyvende gris med højdeskræk. Med den her snor, den knækker, så skider jeg nok lige grønne grise, ikke? Legetøjet kan I når som helst finde frem, for det ligger i jeres helt egen hytte oppe i træet. Rådet for Sikker Trafik har startet Børnenes Trafikklub for at give børn en sikker, men også sjov start i trafikken. Når børn lærer trafikken at kende i en tidlig alder, har de bedre mulighed for at færdes sikkert blandt cykler og biler. Kom i gang med det samme. På trafikklub.dk kan du læse mere om medlemskab, pakker og tilmelding. Du kan også gå direkte til det gratis børneunivers med sjove spil og videoer til alle børn. Kom og leg!